Vi har jo generelt at gøre med nogle super interessante virksomheder, som faktisk arbejder med nogle løsninger, der er dybt relevante for de offentlige parter, som de er inde at samarbejde med. Og fælles for de virksomheder, som vi har med her i dag, det er jo, at de teknologisk er virkelig godt inde i sagerne. Der selvfølgelig, hvor nogle af dem måske kan klædes bedre på, og det bliver de jo i samarbejde med os blandt andet, det er jo i forhold til, kan man sige, at dyrke mere den forretningsmæssige del af projektet. Altså det her strategiske overblik, som jo nødvendigt gør, at man også tænker lidt kommercielt salg ind i det. At man ikke kun tænker på sin offentlige part, men måske også andre, kan man sige, attraktive markeder. Men det er jo selvfølgelig også den del, som de skal blive bedre til. Og det er så også den del, som vi er inde og sparer med dem om.